Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dagens video i dag, der skal vi lave en Mia-taler ud, og det er overdrevet langt siden, eller sådan, altså. Virkelig. I dag, der skal jeg snakke om min første kærlighed, min første kæreste, alt det der love shit. Jeg ved ikke, om nogen har ved det, men jeg har haft en kæreste før. Og der er i hvert fald rigtig meget efterspørgsel, om jeg ikke vil snakke om min første kærlighed, synes jeg, når jeg har lavet Girl Talk-videoer. Jeg har ikke lavet den her video, fordi jeg synes, det er et meget personligt emne. Men de her Mia-taler ud er også meget personlige, og det er meget omkring mig. Så derfor så tænker jeg, vi gør det sgu, også fordi jeg var kærester med min kæreste på efterskolen, og vi var kærester efter, og det her med at være kærester på en efterskole, det kan sgu være svært, og det her med, hvad gør man, når man ikke går på efterskole sammen, det her langdistanceforhold, hvad sker der? Og så vil jeg egentlig bare fortælle hele historien omkring det her, og min fornemmelse og sådan noget. Jeg har selvfølgelig ikke tænkt mig at sige hans navn, for jeg har ikke tænkt mig at sådan hænge ham ud på nogen måder. Jeg tror selvfølgelig ikke, han ser med, men der er nogen, der ser med, som kender ham. Jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her lille historie-agtig. Så mange af jer ved, så kom jeg på efterskole i år 2009. Jeg ved ikke, om I kan årstaller, men jeg var altså på efterskole. Jeg var lige blevet 14 år, og inden jeg startede på efterskole, der havde jeg aldrig nogensinde haft en kæreste, snakket med fyre, kysset med fyre, noget som helst. Jeg har altid bare været helt nede. Der var ikke nogen, der sådan var interesseret i mig. Så det var helt underligt, at lige pludselig kom på efterskole, hvor vi bare var 25 piger og 50 fyre. Og jeg sad på et bord, som kun var drenge, så det var sådan rimelig nyt for mig. Jeg skrev dagbog hele mit første år. Jeg prøvede også det andet år, men det gik sgu ikke så godt. Men derfor så ved jeg rigtig mange detaljer, fordi at jeg har skrevet rigtig mange detaljer. Desværre så skrev jeg super grimt dengang, ikke fordi jeg skriver vildt flot nu, men jeg skriver meget pænere og meget mere tydeligt. Så halvdelen af det er super svært at læse for mig. Men jeg husker allerede anden dag på efterskolen, der bliver bare sygt pladask for den at føre. Jeg har aldrig prøvet det før. Og ligesom det øjeblik har jeg altid troet på kærlighed ved første blik, fordi det var det sygt for mig. Jeg var sådan helt, jeg var helt skudt. Jeg har aldrig i mit liv været så forelsket. Det gode var egentlig, at hende jeg boede sammen med, hun var rigtig gode venner med ham og fyren, og vi boede i samme hus, og jeg husker bare tydeligt, det er så fint. Hver gang vi havde rengøring, jeg boede for eksempel her, han boede her, og her der var rengørens ting. Jeg gik ud 100 gange for at hente noget, som jeg skulle hente noget, fordi jeg håbede bare, han lagde mad til mig. Når vi skulle sådan spise og sådan rigtig sådan, du ved, sådan følte den dengang, fordi jeg håbede bare, han ville ikke lære mad til mig. Jeg gjorde synes alt de dummeste ting, man kan gøre på en eller anden måde. Altså, vi snakkede ikke så meget sammen i starten, men jeg prøvede virkelig bare sådan og sådan også være lidt sød og hele tiden gøre mig opmærksom og sådan. På det tidspunkt, nogle måneder efter, jeg tror faktisk det var engang i jul, der blev han så kærester med en af mine rigtig gode veninder. Og jeg var rigtig ked af det, kan jeg huske. Jeg var faktisk virkelig ked af det, at jeg græd i toget hjemme på vejen. Men han vidste jo ikke, at jeg kunne lide ham, så sådan whatever. Jeg er selvfølgelig ked af, at min veninde var sammen med ham. Og så slog de op, og jeg var bare sådan, jeg var virkelig glad indeni. Virkelig overdrevet. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne blive så forelsket, fordi jeg var bare forelsket hele tiden. Hele året. Det endte så med, at en gang til, hvad var det, når vi skulle være på skitur. Ja. Jeg husker tydeligt, at jeg sad i bussen, og hende veninde, jeg havde været, som havde været sammen med ham, sad ved siden af ham. Og så var jeg jo ked af det, fordi de skulle sidde sammen, og de var ikke kærester med ham, men hvad så, hvis der skete noget? Jeg sad sammen med en anden veninde, og jeg husker tydeligt, at jeg sad, og så begyndte jeg lige pludselig bare at græde. Og de gik på mig og spørger, var det galt, hvor jeg bare var sådan, jamen, jeg savner bare min mor, og jeg er hjemme ved, og det var det egentlig ikke. Jeg var super ked af det, fordi jeg var så falsk i den her fyr. Det var så latterligt. Og jeg ved ikke hvorfor, men vi kyssede vist for første gang på efterskolen. På skituren. Der. Og jeg fortalte ikke til de her veninder, fordi jeg var bange, fordi de ville være sure på mig, fordi at den ene ligesom var sammen med ham, hun stadig godt kunne lide ham. Og jeg husker tydeligt, da de fandt ud af det, der var der bare bitchfight på vores værelse, og jeg følte bare, at de alle sammen havde mig, og jeg var sammen med nogle andre piger, og det var super sådan akavet. Jeg husker tydeligt et par gange, at vi har sovet. Når vi skulle sove, så sov vi ude i opholdsstuen, eller vi sov et andet sted, fordi at, altså, det var bare sådan, på en eller anden måde, så havde jeg fået ham, og jeg var sådan helt, what? Lige pludselig, jeg ved ikke, hvordan den bare vendte 180 grader for ham, fordi vi var faktisk helt vildt gode venner, men jeg følte aldrig nogensinde, at han kunne lide mig mere. Og da vi så endelig begyndte at kysse, og vi sådan sov sammen, så lige pludselig var jeg bare sådan, så på et tidspunkt spurgte han mig, så vi skulle have kærester, og jeg tænkte, ja, yeah! Jeg var så glad, det var den bedste dag i mit liv, fordi jeg var så forelsket med fyren. Det, der er rigtig svært ved at være på efterskole og kærester, det er, at der er super meget sladder, der er super meget drama, det med, når folk de kærester, og for eksempel mig og mine drengevenner på efterskolen. Jeg kan ikke huske, om det kommer første år eller andet år, men også første år. Jeg er en meget flirtende person af natur. Når jeg har en rigtig god drengeven, så flirter jeg også lidt med ham, og sådan lidt lalalala. Men jeg kan aldrig finde på at være sammen med ham. Og min kæreste der, ekskæreste nu, var vist rimelig jaloux, og derfor så blev han også lidt sur, når jeg sådan droppede en aftale eller et eller andet. Og derfor blev jeg kun kærester i 2 måneder på efterskolen. Jeg var egentlig ked af det, da han slog op med mig, fordi jeg havde egentlig prøvet lidt at få ham til at slå op, fordi vi var bare ikke gode sammen. Det var vi seriøst ikke på efterskolen. Og jeg prøvede virkelig sådan, kender det? Jeg havde ikke lyst til at slå op med ham. Så derfor prøvede jeg at få ham til, som havde mig, og han skulle slå op med mig virkelig latterligt. Men ja, vi var ikke kærester på efterskolen mere, og han faktisk husker, at han spurgte mig,
nogle dage efter, han slog op med mig, vi skulle være kæreste igen, hvor jeg sådan, det synes jeg ikke, vi kunne se, det ikke kunne gå, altså hvorfor prøve igen? Jeg tror egentlig, vi snakkede okay sammen hele resten af året. Og han boede jo Odense, og jeg boede i København, så da vi ligesom stoppede på efterskolen, der var der ikke særlig meget sådan snak. Da jeg startede på efterskolen igen, var jeg jo i Odense igen, og på en eller anden måde begyndte vi lige pludselig at snakke sammen igen, og det var sådan on and off, og han kom nogle gange med hans gode ven, som var lidt lun på ditte, og de kom sådan nogle gange om natten, og vi snakkede, og nogle gange så kom de, og vi var ikke kærester. Det var sådan et helt år, hvor vi bare var on and off, vi ikke var kærester, men vi så hinanden også, fordi jeg tror, det var sådan lidt natur, at vi bare sådan skulle meant to be-agtigt, også fordi jeg havde været så fælsk i ham, så jeg var bare sådan, jeg blev glad, fordi at jeg kunne godt lide ham. Jeg startede på efterskolen, så kom jeg jo hjem her, og så snakkede vi jo heller ikke sammen, fordi på en eller anden måde er det jo langt væk Odense København. Men det tager alligevel kun halvanden time måske med toget og kommer hen. Men det kræver sgu også, at man har lyst til det. Det gør det virkelig. Vi snakkede faktisk ikke sammen, tror jeg, et helt år, indtil der var gamle elevdag på efterskolen, som var en gang i maj. Og jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg faldt bare pladask for ham, lige præcis da jeg så ham igen. Og det var som om, at der ikke noget, der var ændret overhovedet. Det er sjovt, for jeg har altid haft det sådan, lige meget hvad, hvornår jeg ser ham. Så føler jeg bare, at jeg bliver helt forelsket igen. Virkelig, og jeg tror, det virkelig har noget at gøre med, at vi har været efterskolekærester. Vi har været rigtig tætte, fordi man siger jo, at et efterskoleår, det var sådan en folkeskoletid. Og når vi har været så meget sammen på et helt efterskole, så er det fandme sindssygt. I dag er det cirka 6 år siden, når vi mødte hinanden, så det er virkelig underligt at tænke på. Vi var ikke kærester mere. Vi var kærester i cirka næsten 2 år, da vi egentlig blev kærester igen anden gang. Vi slog egentlig op nok på grund af distancen. Hedder det? Jeg ved det sgu ikke. Vi slog nok op på grund af længden i forholdet. Der var en masse personlige ting, som jeg selvfølgelig ikke vil komme ind på. Men det der var, det var, at det er super svært at have et forhold, når man bor langt fra hinanden. Jeg vil sige, hvis man virkelig kæmper for det, hvis man virkelig elsker hinanden og stoler på hinanden, så burde det egentlig ikke være et problem. Men det er sgu svært. Det er virkelig svært at stole på hinanden. Og det her med at have en kæreste på efterskolen, jeg vil sige, at nu har jeg oplevet igennem min efterskoleår nogle af mine gode veninder. For eksempel, jeg havde en rigtig god veninde det første år. Hun fik en kæreste det andet år, og hun begyndte rigtig meget at lukke ud af alle venner, som kun snakkede med ham. Og jeg tror faktisk, man mister rigtig mange veninder på at have en kæreste på efterskolen, fordi man bruger så meget tid sammen. Og det var egentlig ikke det, jeg havde lyst til. Så derfor tror jeg egentlig også, at det gik galt, da vi var kærester på efterskolen. Lige meget hvad der sker, og hvad der er sket nu, så vil han stadig være i mit hjerte, fordi han har været min første kæreste, min første kærlighed, den første der kysser sådan. Og jeg vil også sige, at det er jo ikke fordi, jeg udelukker folk at være kærester på efterskolen overhovedet, fordi hvis man er forelsket, do that shit. Men jeg vil bare sige, at det er svært. Der er ikke nogen, der har været kærester på efterskole, som stadig er kærester nu. Man lærer hinanden at kende på en anden måde, når man kommer hjem fra efterskole. Det gør man. Og på efterskolen, der kan man godt være lidt mere afslappet og sådan lidt mere no makeup day, hvor når du kommer hjem og skal arbejde i skole, så bliver du bare mere stresset, du bliver hurtigere sur, og du er lidt mere den her killing, det er jeg altså. Jeg tror egentlig bare, at når man har den her første kærlighed på efterskolen, så glemmer man det ikke. Man glemmer det virkelig ikke. Jeg har også oplevet nogle af mine veninder, som har haft en kæreste på efterskolen, som stadig har det der, når de ser hinanden, så er det bare som om, det blomster op igen, men man har egentlig ikke lyst, fordi det skal ikke være os to, men det er bare som om, det er det der. Virkelig, det er så underligt. Jeg tror lige, det var alt for den her video, jeg lige kunne fortælle. Jeg håber rigtig meget, at jeg kunne lide den, selvom det bare var mig, der snakkede. Og snakkede og snakkede. Men endelig like den her video, hvis du godt kan lide, når jeg bare snakker, fordi jeg kan godt lide at snakke. Virkelig kan godt lide at snakke. Skriv endelig i kommentarer, hvis du har et eller andet med din første kærlighed, når jeg skal vide, for jeg elsker at læse noget igennem, hvornår jeg mødte hinanden, om du har haft en kæreste og så videre. Og selvfølgelig håber jeg kunne lide den her video, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!